Ja, her vil jeg kort vise jer, hvordan man kan lave et såkaldt moduldiagram over C-kode. Og der er mange værktøjer derude i spacet, og et af dem er App Diagrams eller Draw.io. Øh, og det har jeg lagt mig på at bruge. Og når man åbner det op, så kan man så tegne diagrammer med det. Og der er til, hvad skal man sige, software, der er sådan en generel fane her, kan I se, og der er nogle symboler, hvis vi skal tegne flowcharts, kasserne her, og beslutningsdiamonds, if, eller loops, for eksempel. Og så er der pile. Og så er der også, hvis vi kigger her, så er der faktisk sådan en kasse her, der er lige netop, hvad vi har behov for at lave moduldiagrammer. Og moduldiagrammet består altid af en oversigt over den kode, vi har, eller den kode, vi måske rettere gerne vil udvikle. Ideelt set, så skal man tegne diagrammet i to omgange, kan man sige. Først en skitse med måske forslag til nogle initialiseringsfunktioner, man tænker, man vil bruge, servicerutiner, man tænker, man vil erklære. Servicerutiner er en god idé at have liggende i main, fordi så skal man ikke lede efter dem, hvis man åbner programmet op om et halvt år i tvivl om, hvad foregår her. Så det kan bruges, kan man sige, i den indledende fase til design, og så siger man, at jeg skal nok have et modul, der styrer min clock-ressource, og starter altid med en H-fil med prototyperne i, og så har man underliggende en C-fil, og hvis der ikke er noget nævnt her, så er det fordi, det er de samme funktioner, der er heroppe, som er beskrevet hernede. Hvis der nu er nogle hjælpefunktioner, som kun kan tilgås herinde i, jamen så skriver man dem hernede. Og så er der for eksempel vores analog digital konverter. Der er måske behov for pulsvidemodulation eller noget helt andet. Det giver så, kan man sige, et dejligt overblik, og der skal selvfølgelig være, hvad skal man sige, traceability imellem koden, så alle navne på funktionskald, jamen det skal også være selvfølgelig givet over i det tilhørende C-modul. Så det er fuldstændig, hvad skal man sige, transparent. Diagrammet her afspejler, hvad der er lavet i værktøjet. Nå, men jeg har jo siddet her og tegnet, kan I se, og skrevet en hel masse, men main bør ligge i, kan man sige, i midten. Og så grener de andre op til, og denne her har en feature, tror jeg nok, hvor man faktisk kan få den til at grene ud. Kan man ikke det? Nej, det kan man ikke. Nå, fred være med det. Vi sletter den, og så tager vi en ny ledning. Og det gør vi så ikke, fordi der er faktisk en ledning her, kan I se. Så hvis jeg tager fat i den, så grener den ud. Og den vil jeg gerne have til at ramme derop i main, fordi det er main, der bruger, altså man kan sige, den der bruger en ressource ligger øverst. Og tilsvarende, hvis jeg sætter musen her på denne her, og lige op over, og lader være med at trykke noget ned, så kommer der faktisk en pil, så klemmer man venstre museknap ned. Og så kan man jo lade den gå over i også, og tilsvarende her med den tredje her. Se. Det er ikke helt godt, fordi vi vil ikke have sådan noget krydse noget der. Så det er en anden mulighed. Der er, at vi har sådan en vandret streg her.
Og jeg ved ikke, hvorfor den altid kommer ud i midten her, så man skal have bøvl med at flytte den. Ja. Og får jeg enden derop, så kan jeg tage den anden ende her. Ja. Lidt kreativt. Nå, men den hægter sig på, der kan I se. Og så kan jeg rykke lidt i kassen her, måske, eller rykke lidt i den her oppe, så den bliver lige sådan. Vi kan godt lide lige streger. Så går de alle sammen derop. Den her kan jeg rykke lidt på her. Og reelt så bruger jeg jo en timer 0 her. Jeg har listet de interrupt vektorer også, jeg har erklæret, for det giver også et overblik over, hvordan det er styret programmet. Så vi har en ADC-vektor, som siger til, når der er en sample klar i hukommelsen, i hukommelses 0, hvis vi ikke gør noget andet end det, jeg har vist. Og en timer 1, der er ansvarlig for at styre sample raten for ADC'en, og så en timer 0 på compare med A-register 0, for der at opdatere vores pulsvidde. Og man kan sige, der mangler jo sådan set den der timer 1, der styrer vores ADC, og den kan vi jo også lægge i et modul. Det kan jeg måske lige gøre her på falderebet. Vi har den her, og bliver det lidt udfordring at få det her til at være på en side. Man kan godt rykke den her kasse lidt mere herover. Og vi kan godt lide sådan nogle, hvad skal man sige, lige linje, som ingeniør lige streger. Og den her rykker jeg lidt her også. Bum, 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 bum. Så ender det måske med, at vi kan lige være der. Og den her rykker jeg også, så der er sådan nogenlunde symmetri i det. Og pilen her, den har jeg ikke fået genereret på den rigtige måde. Og så har vi den her, og hvad skulle den hedde? Den skulle hedde timer A1. Og der har jeg en funktion, ved jeg over i main her, til at initialisere den med. Og den ligger her, så den kan jeg jo lige tage her, Ctrl C. Og tilbage her. Og det er en ekstern, plejer man at skrive på, void, og så init der. Og der er ikke andre funktioner til den, så den er meget simpel, men den er så smidt ud i et modul, eller kunne smides ud i et modul. Jeg har ikke gjort det i koden. Skal vi lige have den tilhørende C-fil vist her, bare for en ordens skyld. Og den hedder så det samme, timer A1. Og en god idé at give det nogle præcise sigende navne, hvad det er for en enhed, at det er. Vi skal også lige have et efternavn på her. .c. Og så skal jeg have den forbundet til her, og den er ikke meget for det. Jeg ved ikke, hvorfor den skal derud. Nå. Og så skal vi have den ligesom lined op med herover til os. Yes. Sådan. Så kan man så sige, at der sidder alle de der pile oven hinanden. Det kan man jo leve med. Der kommer en ekstra en der, den sletter vi. Venstre museknap. Og delete. Sådan.
Og der kom så også en ligning der. Sådan, nu er det sådan nogenlunde. Det er sådan set total overblik over den samlede kode til opgave 3, som vi skal bruge her i det sidste del af laben. Og den kan jo gemme, og nu er den desværre kommet til at blive overskreven i, jeg laver lige om på opgave 3, opgave 3 kalder jeg den nu, rename sådan. Og så kan jeg eksportere som et PNG, så jeg har til min slides-serie, den hedder opgave 3 save. Og det har jeg så liggende sammen med min opgave 3 til dokumentation. Og så kan jeg herover gå ind og inserte picture her. Ja. Open her. Halløj. Det var den der. Insert. Kan I se? Så har vi det hele. Og det giver et rigtig godt overblik over koden. Så det kan man bruge i journalen eller rapporten, I skal skrive også, lave et overblik over koden. Hvis man nu siger, at jeg orker ikke alle de her 3 undermoduler, jamen så lister man bare funktionskaldene op i main. Så kan man også se nogenlunde, hvad der skal ske, og stadigvæk servicerutinerne. Så bliver det jo bare sådan en silo, kan man sige. Men konklusionen er, at Draw.io kan I google på, og så kan den bruges til at tegne flowcharts med, og den kan bruges til at tegne moduldiagrammer med som dokumentation. Yes.